Hov, hej med dig. Har du også hørt rygter om nedlagt syning? Man skal ikke ligge ned og sy, selvom det nu egentlig er meget rart. Men til gengæld så skal man lægge en tråd ned med en anden tråd oven på et stykke stof. Det er en af de allerældste broderiteknikker. Den kan bruges til simple streger, men den kan også bruges til at udfylde store flader. Hvis du godt kunne tænke dig at lære, hvordan man gør, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med ind. Den enkelte nedlagte syning kan bruges som helt almindelig streg for sig selv, som kontur eller som sådan meget fladedækkende teknik. Den er rigtig snedig, hvis man har nogle kraftige tråde, som man ikke kan trække ned igennem. Og så bliver den virkelig lækker, hvis man kombinerer forskellige typer materialer. Lad os lige kigge på nogle forskellige muligheder, inden vi går i gang med at brodere. Tjek min lille webshop ud, hvis du godt kunne tænke dig at købe nogle af mine broderikits, broderimaterialer eller redskaber. Du kan også hyre mig, hvis du har brug for hjælp til et af dine helt egne projekter. Nedlagt syning kan broderes som enkelt tråd, som jeg har gjort her på det her stykke gadekunst, hvor jeg har brugt helt almindelig strikkegarn, som jeg har lagt ned med en sytråd. Nedlagt syning kan bruges i kombination med applikation, ligesom jeg har gjort på det her vikingebanner. Der har jeg applikeret hvid vadmel, og den nedlagte syning er 2 tråde zefyrgarn, som er lagt ned med en enkelt tråd hvid hør. Man kan også bruge det til intarsia eller mosaiksyning, som det hedder, det man lavede i middelalderen, hvor man lagde tykke lædersnore hen over intarsia-sømmene, og så skjulte man sømmene på den måde og forstærkede den her mosaiksyning. Man kan bruge den nedlagte fladsyning til at lave billeder, ligesom jeg har gjort her, hvor jeg har nedlagt forskellige typer uldgarn med amagergarn. Der har jeg lavet det både i fladedækkende mønstre, og så også steder, hvor mønstrene de opdeler sig og bliver til enkelte tråde, der ligger frit rundt omkring på stoffet. Hos Selskabet for Kirkelig Kunst, hvor de laver messehaler, der har de brugt samme kombination af det helt fladedækkende nedlagte syning og det opløste, hvor det kun er en enkelt tråd, der snor sig rundt i mønstre. Selskabet for Kirkelig Kunst arbejder også meget med den nedlagte fladsyning, sådan som man gjorde i middelalderen. Der finder vi rigtig meget guldbroderi, og guldbroderiet er jo netop snedigt til nedlagt syning, fordi at de her guldtråde ikke sådan bare lige kan hives igennem stoffet, uden at det vil knække trådene. Til nedlagt syning skal vi selvfølgelig bruge en trådsaks, og så skal vi bruge 2 forskellige typer garn. Det vil typisk være en lidt kraftigere garn, som bliver lagt ned, og så en tyndere tråd, som man bruger til selve nedlægningen. Jeg har valgt zefyrgarn og noget lidt mærkeligt hør, jeg har fundet i gemmerne. Derfor skal vi selvfølgelig også bruge 2 forskellige nåle, så en kraftig canvasnål med spids til zefyren og en lille nål med et lille øje og spids til hørtråden. Og til nedlagt syning, der bruger jeg altid ramme, fordi vi skal kunne styre vores tråd, og vi skal bruge vores venstre hånds tommelfinger til at styre den her tråd med. Så på med rammen. Hvis du skal lave meget store arbejder med nedlagt syning, så vil jeg anbefale at få fat i sådan en her ramme, der kan monteres på bordkanten ved hjælp af en skruetvinge. Så har du begge hænder fri til at styre din nedlægningstråd. Man kan også få større bordrammer, som simpelthen står oven på bordet, så det er bare med at gå på opdagelse, hvis man er meget forelsket i nedlagt syning. Tråden, som vi skal nedlægge, vil typisk være en tyk en, som man ikke laver knuder på. Derfor så starter jeg den ved at stikke ned fra retsiden og lade enden hænge lidt væk fra der, hvor jeg skal arbejde. Så stikker jeg op, hvor jeg gerne vil starte, og så kan den komme til at køre derfra. Tråden, som vi skal nedlægge med, den plejer jeg bare at lave en helt almindelig knude på i enden, men man kan starte på samme måde ved at lade enden hænge på forsiden og så hæfte den bagefter. Bruger jeg min venstre tommelfinger til at holde min grønne tråd fast på linjen, som jeg skal nedlægge efter.
Og jeg kan godt lide at stikke op på venstre side. Så det gør jeg cirka en halv centimeter fra der, hvor den grønne tråd starter. Og så stikker jeg ned på den modsatte side. Og det skal være sådan, at man ligesom stikker op og ned lidt inde under nedlægningstråden. Så denne her lille hvide tråd, den ligger og krammer den grønne tråd. Hvis man ikke gør det, så jeg kan lige prøve at tage et sting her, hvor jeg stikker for langt fra på begge sider. Nu bliver det lidt overdrevet det her, men så kan I se, så bliver det ligesom sådan et langt fladt sting, der ligger henover, i stedet for de her små lækre sting, som kommer sådan lidt underfra og krammer vores tykke tråd. Og så kører man bare derudad med det, stinglængden, eller man siger stingmellemrummet. Det er helt op til en selv, hvad man godt kunne tænke sig. Hvis det er noget, der bare skal være til pynt, så kan man sagtens lave et langt mellemrum. Men hvis det er noget, der skal bruges, så pas på ikke at lave de her mellemrum for lange, fordi det vil give muligheden for, at man kan komme til at få fat i ind under tråden og hive broderiet i stykker. Når vi er nået til vejs ende på vores linje, så kan jeg godt lide at vente med det sidste af de her nedlægningssting. Så gør jeg det, at jeg stikker min nedlagte tråd op på bagsiden, og så holder jeg med fingrene på bagsiden, holder jeg lige tråden væk, så den peger hen imod mig. Og så kan jeg tage mit sidste sting her, sådan der. Og så vender jeg om på bagsiden for at hæfte inden. Den hvide tråd her, der laver jeg en syet knude. Så bare ind under. Sådan der. Og så lige for en sikkerheds skyld, specielt hvis det er noget glat garn, så kører jeg lige ind under de hvide også. Og den grønne her, den kører jeg også bare ind under. Det er altid lidt nemmere at hæfte enden, når man ikke har det på rammen, fordi den gør det lidt besværligt, men må ikke det går. Sådan. Og så hæfter man selvfølgelig også startenderne, som hænger herover. De buede linjer har meget samme fremgangsmåde. Man stikker op og stikker ned. Og så skal man så selvfølgelig følge sin bue, og det plejer jeg at gøre ved at skubbe med min tommelfinger. Og her skal man lige være opmærksom på, at når man skubber på den måde, så kan man godt komme til at påvirke trådens snoning. Ved buerne så skal man lige være opmærksom på, at de små nedlægningssting kommer til at støtte op om buernes form, så man ikke kommer til at få sådan lidt kantede, skæve linjer. Det kan man nemlig godt komme til. Ved meget små, tætte buer, så kan det være lidt svært at få den der tråd til ligesom at bue, som man gerne vil, mens man lægger den ned. Så der kan man gøre det, at man lige tager et par sting, hvor tråden bare ligger lige, men hvor man selvfølgelig stadig lige er opmærksom på, at de her sting, de skal ligesom ligge vinkelret på sin linje. Så når man har taget sin sting, så kan man bagefter med nålen, så kan man lige trække sin nedlagte tråd fri, og så få tråden til at ligge fint efter den bue, som man skal bruge. Hvis man tager måske en 4 sting eller sådan noget, og så trækker man bagud, man skal nok ikke tage meget mere end det. Og så kan man få en rigtig fin bue. Når vi skal udfylde en flade med
nedlagt syning, så kan det være en god idé at bruge 2 tråde som vores nedlægningstråd her. Nu har jeg skiftet til en hvid zefyr, som jeg lægger der, og så vil jeg gerne nedlægge den med de her 2 tynde røde tråde. Og det fladedækkende, det kan man gøre på forskellige måder. Den ene, det er, hvor man lægger det i sådan et, hvad kan man sige, ligesom et murstenssystem. Så vi arbejder først den ene linje. Så når jeg når til enden her, så skal jeg jo skifte retning. Så vender jeg lige om her, og så kører vi den ned langs. Og så skal man jo lige være opmærksom på, at den yderste bue er længere, så jeg plejer at trække den inderste tråd ned først. Så den yderste tråd her, den ligesom kan komme til at lægge sig fint uden om den første tråd. Og så stikker vi ned. Og hvis man så arbejder i det her murstenssystem, så vil jeg skulle hoppe herned. Så jeg tager de tomme felter imellem de første nedlægningssten. Så kan det komme til at se ud noget a det her. Og når man lægger dem, så skal man ligesom holde øje med de her systemer, der ligger hen ad vejen, så det ikke ender med at ligge og boble alt for meget. Men det kan blive rigtig, rigtig lækkert, specielt når det er en større flade, der er dækket af det her. Den sidste version, jeg vil prøve her, der prøver jeg at dække nedlægningsstenene i et andet system. Og nu har jeg valgt mig 2 tråde zefyr og 2 meget tynde tråde hørgarn til at nedlægge med. Og nede i hjørnet, der tror jeg, at jeg prøver mig med et skråt sting denne her gang. Sådan der. Og så når jeg drejer, så drejer jeg igen sådan, at jeg trækker i den inderste først og får den på plads. Så den yderste ligesom snor sig lidt udenom. På denne her version, der tror jeg vil gøre det, at jeg faktisk stikker ned her ved vejs ende. Så skal man lige være sikker på, at de makker ret. Ligger som de skal. Sådan der. Og så stikker jeg op igen. Lige være sikker på, at jeg ikke har fået lavet alt for meget knude i den hvide. Sådan. Og så når jeg fortsætter, så prøver jeg med at lægge stængene ud for de gamle i stedet for. Så endte det med at se sådan her ud. Det er noget helt andet igen. Og sådan kan man variere det i nærmest al uendelighed, og man kan hente inspiration i billederne, jeg viste i starten af filmen. Og hvis I er nysgerrige på bagsiden, så ser den sådan her ud. Der er næsten ikke noget af den tråd, vi lægger ned. Der er lige enderne her, der ikke er blevet hæftet, og så er der den, som vi nedlægger med. Og det er jo også ret smart, når man nedlægger guldtråd for eksempel, fordi der vil vi jo gerne have alt det kostbare guld på forsiden.
Det var, hvad jeg havde at sige om enkelt nedlagt syning i en af mine kommende videoer. Så skal vi snakke om den dobbelte nedlagt syning, som de fleste af os kender som bayeux-sting. Indtil da, så må du få lystet dig med den enkelte, og selvfølgelig alle de andre mange sting, der ligger her på min YouTube-kanal. Jeg håber, du bliver hængende og nyder broderiets fantastiske, uendelige univers. Indtil næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.